Herr statsminister, herr formand, mine damer og herrer. Jeg vil hellere sige det, som det er med det samme. Og blankt vedgå, at pressen har en mægtig betydning. Og når jeg siger pressen, så mener jeg pressen. Og ikke mindst dagspressen. Og ingen, som læser den til daglig, kan undgå at føle sig, som om han var påvirket. Pressen har som sagt den meget store magt. Og det er derfor, man kalder den den 8. store magt. Jeg kan desværre ikke lige for øjeblikket huske, hvad de 7 andre hedder. Men de skal jo nok være der, når man siger det. Det jeg altid og godt har kunnet lide ved pressen, er, at den ikke er bange for at sige sin mening. Hvis at den der har nogen. Lige op i synet på, hvem fanden det skal være. Også selvom det er en meget kendt mand. Den kan godt give Ulrik Durlo, A.P. Møller, direktøren for Zoologisk Have, Kai Werner, og hvad det nu her, alle de store. Et par på øje, hvis de ikke makker ret. Og sådan skal det også være i et frisk og demokratisk samfund, hvor der står i grundloven, at vi ikke behøves at finde os i noget som helst. Med hensyn til ytringsfriheden, så er den ubetinget et gode, som jeg synes, at vi skal dyrke. Ved given lejlighed. Og her er pressen vores store forsigbillede. Som den, der går forrest i kampen mod ytringsfriheden. Under det vitsen. Frihed for Loke, undtagen for Thor. Det frie ord, det kan vi ikke undgå. Og det føler vi bedst, når det ikke er der. Nemlig langfredag og første juledag, hvor der ingen morgenaviser kommer. Og heller ikke BT og Ekstrabladet. Beværtningerne er jo også lukket. Og radioen, der er mandsko over klokken. Ikke? Så skulle jeg endelig kritisere noget ved pressen, så er det for det, at den har valgt at ikke udkomme netop på disse 2 dage, hvor man alligevel ikke aner, hvad fanden man skal tage sig til. Dette er selvfølgelig ment i alt gemytlighed. Det var jeg ikke sagen som sådan i princippet. Men der er en anden ting ved pressen, som man heller ikke skal være blind for og lukke øjnene op for. Og det er, at den har en sjælden evne til at være kulturelt betonet, uden at overdrive. Og uden at det føles generende. Den, altså kulturen, glider ned med alt det andet, lige så stille,
Og jeg vil ikke være bleg for at sige, at vi gennem pressen får kultur efter natur med tågen. Når dette er tilfældet, og det er det, så har vi ikke mindst pressefotograferne at takke for det. Når vi skal se sagen lige i øjnene, så er det et spørgsmål, om nogen overhovedet ville læse deres avis, hvis at det ikke var for sent på bedlerne. Det er ikke for at sige noget ondt om journalisterne. Men her er et område, hvor det trykte ord for længst er kommet for kort. Når en mand er træt, hvad enten det er for det, at han skal hjem til kællingen om aftenen, eller for det, at han skal stå op om morgenen, så ligger det i sagens natur, at det ikke er kronikken, han er mest vild med. Og her kommer billedet ind i billedet. Man er sgu aldrig så træt, at man ikke kan holde ud og se på en pige i badedragt. Fotograferet ud fra de mest fordelagtige synspunkter. Det ved man, hvad er. Og det skal vi ikke se ned på. For det betyder en opmuntring i en mørk tid. Og som sommeren. Som at den brede befolkning har lyst til at tage og føle på. Man tænker på, hvad pressefotografer kan få de unge damer til. Så må man som privatperson ærligt erkende, at det er ikke beskåret den værd. Hvis at for eksempel jeg bag en tilfældig ung kvinde, som jeg ikke havde stødt på før, om at hive lidt op i bommesierne, så ville det uvilkårligt insolvere. At politivedtægten trådte i kraft. Og det kan jo heller ikke være anderledes. For selvfølgelig er det ikke holdbart. I et velordnet kultursamfund, og man hver uden videre kunne gå hen og bede en Eva-datter om at smide kludene og optræde i bare kliché. Men her er det, at pressefotografen kommer ind som et nødvendigt bindelæg mellem de offentlige damer. Private damer og offentligheden. Og gør deres pligt med læsernes øje mænd for øje. Og det er vi mange, hvad enten vi vil være ved det eller ej. Som har grund til at sige dem tak for. For det pressen og den græske fotografer. Her forurener det nyttige med det beklagende. Se den, der kunne få kampmand og bomholdt
til at gå i vandet sammen. Både i bogstavelig forstand, såvel som også i Vesterhavet. Eller kunne for hans kongelige højhed statsministeren og det ære medlem Knud til at ligge sig ned på knæerne og lege futsog. Hvis at det ikke netop var en pressefotograf til oplysningens fremme. Når man ser på sådan et billede, at det ligesom, at man kommer nærmere ind på livet af de høje herrer, og ser, hvordan det er, de ser sig privat. Hvor vil man opnå det værdifulde og for mange sikkert overraskende resultat, at de også er en slags mennesker? Pressen har en evne til at få folk ned med nakken. Og det er der noget sundt i, som ikke kan undgå at værke simulerende. Den formår også gennem sine billeder at skabe kendte mænd som de tre små prinsesser. Jeg synes, at vi skal rejse os op og for at give pressen et billede på den beskedne sympati, den nyder i befolkningen. Og den nyder den. Vil jeg bede alle, også de komplicerede selv, for det skulle jo gerne lyde af noget, om at rejse dem op og ved tre hurraer udtrykke ønsket om, at pressefotograferne må leve så længe de kan.